Han har været en af Danmarks mest forhatte mænd. Han har modtaget voldstrusler, siddet 20 dage i fængsel og skal nu betale knap 1,9 millioner kroner i erstatning til Dansk Boldspilsunion. Alt sammen på grund af en meget dramatisk fodboldkamp mellem Danmark og Sverige i 2007. Velkommen til dig, Ronny Nørvig. Velkommen til dig, Michael Gravgaard. Og velkommen også til dig, Claus Amundsen. I tirsdags der afsagde retten en dom. Knap 1,9 skal du betale til DBU. Hvordan har du det med det udkomme? Det gjorde meget ondt at få den dom. Det var slet ikke det, jeg havde forventet, da jeg i sin tid valgte at anke den for byretten. Nå, for i første omgang skulle du have betalt 900.000, men hvad synes du selv ville være en retfærdig dom så? Jeg synes bestemt, at der skal være en eller anden form for kompensation, og derfor havde jeg også tænkt mig, uanset hvilket udfald der skulle komme, og give en eller anden form for kompensation til DBU, men jeg kan jo ikke sige, når jeg anker en dom, at jeg ønsker kun en erstatning på 50.000, så jeg er nødt til at gå enten på 0 eller på det beløb, som de går efter. Så man, hvad så modsvarer en mellemstor bil, vil være en acceptabel erstatning, synes 200.000 jeg. Cirka. Ja. Vi skal lige tilbage til den 2. juni 2007, hvor hele den episode, som har er grunden til, at vi sidder her i dag, den udspiller sig. Det er Danmark-Sverige, der står 3-3, og der er kun meget få minutter tilbage i kampen, da det her sker. Der kommer det røde kort til Christian Poulsen, så kommer overfaldet. Gravgaard kommer imellem den tilskuer, der vil forsøge at overfalde dommer Fandel. Total kaos i parken. Prøv at se der. Han slår ud efter dommeren, rammer også Gravgaard på vejen. Det er håbløst. Det er totalt håbløst, det her. Hvordan har du det med at se de billeder? Nej, det bliver aldrig sjovt. Jeg skammer mig noget så forfærdeligt. Og jeg ser en mand, der lider, for han har haft et hårdt år. Ja, fordi det er jo oplagt at spørge, hvad er det dog, der får dig til at reagere på den her måde? Der er jo ingen undskyldning, som er tilstrækkelig god for at reagere på en sådan måde. Men det nærmeste, jeg kommer en undskyldning, det er, at jeg havde 9 måneder forinden fået min mor indlagt på at psykisk sygehus i Roskilde med en svær depression og en stor psykose, og havde brugt de seneste 9 måneder på at hjælpe og støtte min mor. Og det her, det var så første gang, at jeg virkelig skulle ud og give den gas med vennerne, og jeg tror, det var et års frustration, som røg ud på 13 sekunder, og som desværre gik ud over en, som intet havde med mig at gøre. Michael Gravgaard, du var jo på banen på det her tidspunkt og spiller en meget central rolle. Vi ser lige klippet her igen, og så du forsøger jo sådan set at afværge, som vi ser lige om lidt, at Ronnys slag skal ramme dommeren. Men hvilke tanker går gennem hovedet på dig lige her? Jeg tror også, at billederne de viser måske ikke lige den sekvens der, men lige inden, alle spillerne på banen er frustreret over det her straffespark, som bliver dømt, og jamen på en eller anden mærkelig måde får jeg ud i øjenkrogen set den her tilskuer, det er jo så Ronny, løb på banen, og jeg er jo ikke i tvivl om på det tidspunkt, at Ronny han godt vil hen og snakke alvorsord med dommeren, og det tror jeg egentlig, der var mange på stadion, der ønskede på det tidspunkt. Ronny han valgte så bare i fuldskab at gøre tanke til handling, og ja, det resten er jo egentlig historier, som vi kun kender alt for godt. Da I sidder i omklædningsrummet bagefter, det ender jo med, at I bliver taberdømt, som det hedder 0-3 til Sverige, og nogen mener også, at det var så også EM, der røg i samme runde og sådan noget. Altså, hvordan bliver der talt om Ronny i omklædningsrummet på det tidspunkt? Jamen, der bliver faktisk stort set ikke talt om Ronny. På det tidspunkt havde Ronny jo ikke engang et navn for os. Der var det bare en tilskuer, der var løbet på banen. Men jeg kan huske, at dommeren han går selvfølgelig målrettet mod sin kabine og slår ud med armen, og han vil ikke mere, og han føler sig truet. Og jeg kan huske, at Jon han går derind sammen. Jon Dahl, ja. Jon Dahl, ja. Thomas, han var også anfører dengang, går ind og forsøge at overbevise dommeren om, at vi godt kunne gå ud og spille færdigt, og den her fantastiske fodboldkamp skulle have en værdig afslutning. Men der var ikke noget at gøre, og selv ikke fjerde dommeren han ønskede at spille kampen færdig, og derfor blev den stoppet før tid, og vi blev desværre taberdømt. Men der var ikke nogen ind i omklædningsrummet, som... jeg har aldrig hørt nogen ytre sådan negative ord om Ronny eller noget. Det er ikke sådan, at jeg i hvert fald personligt har bebrejdet Ronny, at vi ikke kom videre til en slutrunde. Der var mange minutter ud over det, der skete der gjorde det. Claus Amundsen, du sad jo som formand for de danske roligans og på lægterne og så kampen. Hvordan reagerer du, da du ser det, der foregår deropfra? Jamen, forvirring vil jeg sige. Vi står oppe på 17. række midt for
hvor vi plejer at have gang i orkester og megafonerne, og står og kigger ned og tænker bare, hvad fanden laver han der? Altså, hvad sker der? Og så inden vi ser os om, så ser vi jo dommeren gå, og så står vi og taler sammen i lang tid. Og der er vi jo alle sammen dybt frustreret. Og det er jo først faktisk, der står op på skærmen, at vi er taberdømt. At vi faktisk rigtig finder ud af, det var sgu alvor, det her. Så, og da vi så kommer tilbage til Roligan-klubben, så bliver der jo rigtig snakket igennem. Så vi var alle sammen dybt frustreret, vil jeg sige. Ronny, altså hele fodbold-Danmark var jo i oprør over det, du gjorde. Og man kan jo godt tænke, hvad vil du egentlig gerne sige til alle de mennesker, som var virkelig, virkelig gale på dig over det, du havde gjort? Nej, men jeg vil til tid og evighed stå ved og give den undskyldning, som jeg allerede har givet. Og jeg skal med glæde give den igen og igen og igen. For det var en handling, som i mange øjne er utilgivelig, men heldigvis også i mange øjne. Så er jeg blevet tilgivet, og det vil jeg også være evigt taknemmelig for. Hvordan har de sidste 4,5 år siden den her landskamp været for dig? Det har været den største nedtur i mit liv, selvfølgelig. Men det har samtidig også været den største optur i mit liv, for jeg har fået lov til at opleve glæden af at blive far til en smuk lille pige og en smuk lille dreng. Og du har en kone, og man tænker... Ja, jeg har en kæreste. Du har en kæreste, og hun har jo været tilskuer til både det, der skete på banen, og så jeres liv siden. Altså, hvordan har hun forholdt sig til det? Hun har været den mest fantastiske støtte, man overhovedet kan forestille sig. Hun har trøstet mig, når jeg har ligget med panikangst, og hun har trøstet mig, når jeg har ligget og grædt. Hun trøstede mig, da jeg mistede min mor, og hun har støttet mig igennem alt det her på en måde, som jeg aldrig nogensinde ville kunne takke hende tilstrækkeligt meget for. Ja, fordi der hænger jo i øjeblikket, altså det var jo, hvad retten sagde i tirsdags, 1,9 millioner, som du skal betale tilbage. Det er jo noget, som har nogle udsigter for en lille familie, som jeres i hvert fald. Ja. Men der er jo udsigt til, at DBU vil gerne forhandle om det her beløb. De skal bare høre fra dig, så hvad er din plan herfra? Vores plan som familie vil jeg hellere sige, for jeg vender alle mine beslutninger både med dem derhjemme og med dem, som bor her i Danmark. Det er, at der bliver taget kontakt til DBU i starten af næste uge, når alle er tilbage på plads efter en weekend, og vi har fået lov til at tænke lidt over tingene alle sammen. Altså, tilgivet? Nu taler Ronny selv om tilgivelse. Har I tilgivet Ronny det, han gjorde den dag på banen? Ja, det vil jeg helt klart mene, vi har. Altså, vi havde tilfældigvis bestyrelsesmøde i går, og der sad vi og talte om, at sagen kørte osv., og alle var jo mere eller mindre af samme mening, at selvfølgelig han tilgivet. Altså, det, tiden lærer alle sår, og vi må videre. Altså, manden har ikke slået nogen ihjel. Altså. Kan han blive medlem af jeres Roliganforening? Jamen, det er jo så der, hvor man kan gå ind og sige, at vi har 10 bud, og et af de bud, det er et af de vigtigste, det er, at hvis du går ud og laver ballader og slagsmål, så bliver du ekskluderet af klubben. Så man kan sige, at hvis du spørger mig personligt, så kan han selvfølgelig godt måske få en benådning. Men det er klart, det er så personligt mig, og så skal det selvfølgelig tages op i en ekstraordinær generalforsamling, om man kan tage en person ind, som er blevet dømt for et eller andet inden for fodboldens vold. Og så bare afslutningsvis, som du også taler, altså man har en fornemmelse af, at stemningen er vendt efter den dom af... Mange synes, det er fuldstændig urimeligt. Det er en livstidsdom at give en mand 1,9 millioner, skal han betale tilbage. Altså, man fornemmer lidt, at er det også sådan, du har det? Nu skal vi videre, nu er der slået en streg. For mig også, som vi læser og snakker om Ronny, altså, jeg vil sige, altså, Ronny har udstået sin straf til samfundet. Han blev, du kom jo en dag i fængsel for det, du gjorde, hvilket jeg i sig selv synes er en hård straf. 20 dage. 20 dage, ikke? Og jeg vil også sige, at den offentlige gabestok, som Ronny og hans familie har været igennem, er i den grad en straf for det, der er gjort. Det er jo så sådan rent det strafferetlige i det, og så er der det her økonomiske aspekt, og der er min holdning personligt der også den, at det er en rent teoretisk diskussion. Altså, uden at jeg kender Ronnys økonomi indgående, så tvivler jeg på, at almindelige mennesker nogensinde vil kunne betale et sådan stort beløb. Så jeg håber da på Ronnys vegne, at han kan lave en fornuftig aftale med DBU, der gør, at ham og hans familie kan komme videre, fordi altså, der er sat en streg i sandet, og jeg håber virkelig, at de kommer videre, Ronny. Men som Cecilie, som jeg også vil foreslå, man faktisk burde gøre, det er, at hvis DBU skal bruge Ronny rigtigt, så kan man bruge ham som et skræmme eksempel. Man kan faktisk have en gratis skuespiller, som kan gå ud og ligesom at ytre sig. Det kan være i form af foredrag eller lignende. Der kan Ronny for eksempel hjælpe til. Eller for eksempel hjælpe de forskellige fanfraktioner på stadion med at pynte op og sådan nogle ting, så man ligesom arbejder for sagen. Det kunne måske også være Kom ind og samle alle de plastikglas, som folk ikke har taget med sig, Ronny. Der er masser af muligheder for...
Tusind tak, fordi du kom, og du tager kontakt til DBU, så sagen stopper nok ikke helt her. Tusind tak skal I have, fordi I kom. Tak.